billederne tale for sig selv. هنجيب الكاس من غانا اول جول مصر هتحطوا لعبه تفوت نتصمم ايدكوا يا عيني الرب قاسي هنقطعكوا في خماسي يا عيني الرب قاسي هنقطعكوا في خماسي مصر البايسه اسكتوا واتبطوا واتشالوا واتحطوا ضربة 4-2 ضربة 3-3 مصر العودات هتشيلكم 3 ضربة 4-2 ضربة 3-3 مصر العودات هتشيلكم 3 بالجد عيال بجد ولاد بلد بشهادة وعدة لو بانوا كانوا سيبنا كانوا ويفلق ظروفنا بالجد عيال بجد ولاد بلد بشهادة وعدة Det er simpelthen Midtjylland, der i den sidste fjerdedel af kampen stort set gjorde, hvad der bliver til. Masser af plads til Frank Christensen. Han havde sparet på Europa, og der så en kiksaflevering fra Bresemann. God bold i dybden fra Dennis Sørensen til en helt fri Mohamed Zidane. Og så står det 1-0 til FC Midtjylland efter sekunder. Lige nøjagtigt den start forhånd allermest. Zidanes 11. sæsonmål, og det er en voldsom kikser der af Bresemann, der giver frit løb for Zidane, der scorer sit 11. mål her i efteråret. Ud er Egypteren ikke typen, der lader sig slå ud af 3 brændte chancer. Giv bolden til Zidane, og alt kan ske. Det gør Lindqvist her, også selvom der står en mur af forsvarsspillere overfor ham. Og 1-0 til FC Midtjylland. Målscorer Mohamed Zidane. På vej imod førstepladsen på topscorelisten. Et blik. Og en tør afslutning. En finte. Et fodskifte. Og scoringen til 1-0. Et perlemål. Jeg spiller bare. Jeg hygger sig bare i kampen. Fordi jeg elsker fodbold. Takling mod Bussonajeni midt på banen. Der er så lige en ujævnhed, så Frank Christensen ikke kan komme til afslutning i første omgang. Men i anden omgang, Mohamed. Godt 20 sekunder. Ingen går på Popo. Og hvad gør man så? Ja, så spiller man selvfølgelig sit store forbillede fri. Og Zidane scorer sit 9. sæsonmål efter bare 31. Kunne måske godt på det her tidspunkt frygte for en regulær øretæve. Godt og resolut sparket ind der af Mohamed Zidane. Zidane. Godt taget med alligevel der Thomas Fransen, Zidane, og så er der en god mulighed. Pause. Der er Zidane. Claus Madsen. Til Frank Christensen kommer godt fri der. Jakob Rasmussen og Zidane der. Og så står der 1-0 til FC Midtjylland. Zidane slår til igen. 8 mål havde han scoret på det nye stadion her i Herning før opgør i dag. Nu han så. Ingen af disse synes forskrækket over FC Midtjyllands udsalgspris på op imod 25 millioner kroner for Egypteren. Måske kan der falde en aftale på plads i timerne efter FC Midtjyllands kamp på lørdag mod AB. Her holder FC Midtjylland efter Onsides oplysninger aktion over klubbens guldfugl. Indtil videre, vi har ikke hørt nogen, så det er store chancer for mig at komme til udlandet til nogle store klubber. Hvor stor chance, altså hvis du sætter procenter på? Og trækket forbi Søren Skriver, og så en hurtig bold frem mod Zidane. Ja. Indtil videre ganske alene, så kommer Pingpong til at hjælpe ham. Zidane skyder Andreas Jacobsen, nu kommer han også forbi Per Nielsen, så kan han måske skyde. Og han gør det, han bringer midtskyderne foran med 1-0. Han er simpelthen mageløs. Ham her, Mohamed Zidane. Han er stort set ene mand, og han skyder med skarpt i øjeblikket. Han Så Zidane igen. Til Frank Christensen. Pingpong er med på venstre kanten for den der. Og
Og endnu en opvisning af FC Midtjylland på deres nye hjemmebane. Zidane, skal der være endnu mere? Ja, glemmer. Afleveringen til Zidane, ikke vinker offside denne gang, alene med Rune Petersen. Og han gør det til han kom fra FC Nordsjælland tidligere på sæsonen. Der Zidane, der dribler sig igennem. Og Rune Petersen kan ikke holde den, og Dennis Sørensen, den springer lige ud. Hvordan var det? Zidane leder af på Allan Gorda, det er en frispilling netop til Poku, og tilbage til Zidane, og så står det 2-1 til Midtjylland. Netop en, der er altså en stjerne over alle andre. Zidane her. En lille halv time, der Søren skriver Peter Husted for overlæggeren hos OB. Zidane. Godt tryk af Zidane og drømme.